vuole toccarvi. Emnet er givet her for i dag. Helligånden, det er det, vi fejrer. Helligåndens komme for første gang, som blev udgivet over menneskene. Hvor vil jeg have været til stede, som Peter sagde. Og opleve det er sket. Men tak for de beretninger, som overlæget vil læse for os, som giver os et indblik, hvad der sker. Og nogle gange, så er det godt at høre os. Jesus taler om Helligånden og fortæller os, hvad der vil ske, når han kommer. Fordi det hjælper os også at åbne os for den dimension, som er Helligånden. I begyndelsen, det første vers i Bibelen, første Mosebog, kapitel 1, vers 1, ser vi noget omkring Helligånden. I begyndelsen skabte Gud himmel og jord. Jord var denne gang tomhed og øde. Der var mørke over urdybet, og Guds ånd svævede over. Lille ord svævede der ved skabelsen, hvor ånden svævede. Luther, Martin Luther, som detonerede reformationen, han sagde omkring det her lille ord, han svævede. Det var ligesom en fugl, som havde ruet nogle æg i skabelsen. Og nu begyndte tingene at knække ud. Og så var den derop og svævede. Og det blev sagt, at det var så godt, der kom frem. Det var i begyndelsen. Hvis man ser helt tilbage i Bibelen, i allersidste kapitel, og nogle af de sidste vers, Åbenbaringsbogen, kapitel 22, vers 17, det er helt til sidst, når den nye tid skal komme. Men helt til sidst, der siger, at ånden og bruden siger, kom Jesus. Helligånden har haft et stort værk på jorden, og har beredt en brud, beredt mennesker, har ført dem til Kristus, har ikke tvunget nogen som helst, men på en eller anden måde har fortalt, overbevist, og nogen lod sig overbevise. Og Helligånden har beredt de mennesker, som er kirken, som er menighederne, fra alle generationer og fra alle nationaliteter. Og det er de sidste, der bliver her på jorden her, de kommer til at sige, sammen med ånden, kom, Herre Jesus. Og Jesus vil svare, står også i Åbenbaringsbogen, ja, jeg kommer snart, eller jeg kommer omgående. Hvor er det skønt? Men hvor er det også godt for os at være parate til det? I fredag nat, var der en, der var parat med de blandt os. Svend Åkesson. Og han blev forfremmet til herlighed, til fuldendelse. Noget, vi har svært ved at forestille. Noget, som Bibelen har svært ved at forklare. Fordi der er ingen ord færdig med smerte. Det er det evige liv. I fuldendelse. Uden tidsbegrænsning. Uden at være afhængig af så mange restriktioner, som vi også er underlagt her i det her alligevel den fantastiske skaber.
Men imellem begyndelsen og afslutningen kom Jesus i menneskeskikkelse. Han måtte komme først, før at Helligånden kunne komme over alle mennesker. De to begivenheder, at Jesus kom og at Helligånden kom, kunne ikke vendes om. Helligånden kunne ikke komme først, at før Kristus havde udført hans mission her på jorden, som kulminerede på korset, hvor han tog menneskernes synd, og der var muligheden for Helligånden, en hellig ånd, kommer nær en menneske og samler mennesket og fører den ind i Kristus. Før Jesus komme, der kom også Helligånden over nogle enkelte mennesker. Det ser vi i de gamle testamenter. Ikke en iboende ånd, men de blev ligesom påvirket af Guds ånd og sagde nogle ting, som var til åbenbaring. Der er på åbenbaring til menneskene fra Herren. Men siden pinsedagen er Helligånden udgivet over alle mennesker. Dem, som tager ind. Og vi vil nu læse Jesu ord om talsmanden Helligånden. Hvad sker der, når Helligånden kommer? Og jeg læser i Johannes evangelie kapitel 16, vers 7-15. Det er bedst for jer, siger Jesus, at jeg går bort. For går jeg ikke bort, vil talsmanden Helligånden ikke komme til jer. Men når jeg går herfra, vil jeg sende ham til jer. Og når han kommer, skal han overbevise verden om synd og retfærdighed og om dom. Om synd, at de ikke tror på mig. Om retfærdighed, at jeg går til faderen, og I ser mig ikke længere. Om dom, at denne verdens fyrste er dømt. Jeg har endnu meget at sige jer, men det kan I ikke bære nu. Men når han kommer, sandhedens ånd, skal han vejlede jer i hele sandheden, for han skal ikke tale af sig selv, men alt, hvad han hører, skal han tale, og hvad der kommer, skal han forkynde jer. Han skal herliggøre mig, for han skal tage af mit og forkynde det for jer. Alt, hvad faderen har, er mit. Derfor sagde jeg, at han skal tage af mit og forkynde det for jer. Jeg vil gerne udlægge, lad os sige noget om ord om den her tekst. Og det første er det her, at det er bedst for jer, at jeg går der. Ofte har jeg tænkt, hvis bare Jesus kunne være med i den. Men hvis han var et eller andet sted på jorden, så ville jeg valgfart derovre. Og jeg er nok ikke kommet i nærheden af ham, fordi at en hel del af jordens befolkning vil også valgte valgfart derovre. Men det er godt. Det er bedst for jer, at jeg går bort. For går jeg ikke bort, vil talsmanden ikke komme ind til jer. Og sådan er det nok bedst på den måde. Og det er ligesom de her, jeg ved ikke, hvordan man kalder dem på dansk, det er sådan nogle bjergtog, hvor det er en vogn, og der er en anden vogn, som er for oven af bjerget, og den anden for neden. Nu kommer jeg fra Schweiz. Og i alverne. Og de er forbundet med et kabel. Og for at den der deroppe kan komme ned, så skal den der dernede komme op. Og de ophæver hinanden sådan i vægten, og så går det stille roligt på samme skinne, og når de kommer lige lidt på, så krydser de hinanden og fortsætter. Sådan var det med Helligånden og Jesus. Hvorfor det er sådan, Gud har anordnet det,
at det skulle være på den måde for vores bedste. Den Helligånden, han hører talsmanden, den har mange ord, vores advokat. Men på græsk har jeg sat ordet her frem i parentes. Han er parakletos. Og vi vil skille det her ord i tre. Para, og så klæ, og så dos. Para, vi kender det godt. En parallel, det er noget, som er ved siden af. Det vil sige, ham som er ved siden af. Klæ, det betyder at kalde. Ekklesia, det er ordet kirke, som betyder taget ud af, eller kaldet ud af. Så klæ betyder kalde. Ham der er ved siden af os, som man kan kalde og tage til sig. Det viser noget om, at han er en person. Han er ikke bare en intetkøn ånd. Han er en person, man kan henvende sig til ham. Han er diskret. Og man ser ikke ret meget i Bibelen, at man kan henvende sig til Helligånden. Der er faktisk kun et sted i Jesajas bog, hvor det man ser, at man henvender sig til Helligånden. Men i den første kirke blev de hurtigt overbeviste, og de gjorde det som en læresætning, at Helion var en person. Så mange udgangsord er knyttet til Helion, hvad han gør. Og vi har lige fire af de her udgangsord. Men det er, at man kan henvende sig til ham, når vi er i nød. Det her henvende sig til ham. Det gør en forskel, hvis man henvender sig, hvis man kalder på ham til hjælp, eller vi går vores egne vej. Og når han kommer. Men lige før, at jeg går i gang med de her fire små afsnit, som jeg har skrevet 1, 2, 3, 4, det bliver dispositionen for den tale her i formiddag, så vil jeg gerne lige understrege noget. Helligånden er ikke kommet for at hjælpe dig, så at du må lykkes. Det var, der er to riger. Der er ligesom dit rige, og så er der noget, der hedder Guds rige. Der er menneskenes rige, hvor vi bygger vores tilværelse op. Det gør vi alle sammen, på en eller anden måde. Men der er noget, der hedder Guds rige. Og med Jesus Kristus kom Guds rige. Og Helligånden har en opgave. Det er ikke at komme ind i et rige og få det til at lykkes, men at du kommer ind i Guds rige. Og du ved, når du søger først Guds rige, så vil alt andet komme i tilgift. Så er du interesseret i Helligånden, så drejer det sammen, at du er inviteret at komme ind i hans rige og bygge hans rige. Han er en mester for at bygge Guds rige. Han har alle planerne for Guds rige. Jesus sagde, jeg vil bygge min kirke, jeg vil bygge en forsamling af mennesker, som vi kan allerede her på jorden kunne opleve noget af Guds rige. Og Helligånden, der blev betroet ham at bygge Guds rige. Han er mesteren til det. Og han vil gerne bruge dig og mig som sine medarbejdere. Og det er vi allerede fuldt gang. Men han appellerer til endnu mere at bygge på hans rige. Er det dejligt at høre, at Gud har kaldet nogen til Nørresundby. Og ikke bygge deres egen rige, men bygge Guds rige derovre. På nye områder, nye kvarterer med andre mennesker, som ikke har hørt om Guds rige. Så her har vi så Helligånden, når han kommer til Jesus.
da han overbeviser verden om synd og retfærdighed og omdom. Og jeg vil ikke gøre det så langt her. Men jeg er kommet for at overbevise verden. Han fortsætter det værk, som Jesus var begyndt. Og heldigvis, han er udbygget her på det her jord. Og overbeviser i de forskellige situationer, mennesker omkring Guds rige. Det er ikke kun for dem, som ikke kender Guds rige. Det er også for os. Så er det, vi også må kende endnu mere omkring Guds rige. Og nu taler jeg lige så til os. Han er kommet for at overbevise verden om synd. Synd, det er vores fejl og vores mangler. Det har også en betydning på græske, amartia, at det er at ramme ved siden af målet. At man prøver at lykkes, men man rammer ved siden af. Så han, Helion, er der for at vise os, jamen, hallo, korrigere, så vi rammer mere pletten. Og pletten er Jesus Kristus, som jeg står. Om hans retfærdighed, at jeg går til faderen, og I ser mig ikke mere. Den eneste retfærdige, den syndfrie, Jesus Kristus, at sætte på ham. Og om dommen, og der siges der, om dommen, at denne verdens fyrste er død. Og at dommen ikke er længere kommet på os som syndige mennesker, når vi sætter vores lid og tro på Kristus, den retfærdige, så kommer dommen på ham selv, og vi går frit. Tænk, at Helligånden arbejder på det. Og det er en ny opfattelse, et slags paradigmeskifte. Helligånden vil hjælpe os at tro på Kristus. Han vil hjælpe os at betragte Kristus som Gud. Han vil herliggøre Kristus som gennem os. Nu tager jeg til verden punkten. Når Helligånden kommer, skal han vejlede jer i hele sandheden. For han skal ikke tale af sig selv, men alt, hvad han hører, skal han ikke på den måde, at vi får en ekstra bibel, hvor han vil åbenbare mange nye sandheder. Nej, han vil åbenbare stykkevis noget, som vi måske kender med vores forstand, men hvor tingene bliver levende gjort, og det sker i vores hjerte. Vi begynder at sige, i sandhed, det er rigtigt. Og han vil vejlede os skridt for skridt, fordi vi ved, at sandheden, den kommer stykkevis for os. Det er som vi også vandrer med i Guds rige. Der indser vi nye facetter. Der sætter vi vores liv til nye sandheder. Som Peter også nævne det. Jamen, dåben med Helligånden. Og folk, de falder ned. Er det sådan noget? Eller de får nogle flammer der på hovedet. Hvad er det for noget? Eller andre ting? Peter, velkommen i klubben. Der er mange af os. Vi kender ikke hele sandheden. Nej, men der kan ske mange ting, som kan bekræfte ordet. Og nogle andre i andre situationer, end dem, som er beskrevet her. Og de kan overraske os, og vi vil kunne sige i sandhed, det er os. Bare allerede det, at tro på Jesus, jeg tror, det er det største mirakel, der nogensinde kan ske. Tænk, at milliarder mennesker allerede her på jorden tror på Jesus Kristus.
uden at have set. Er det ikke utopi? Er det ikke indbildt? Og alligevel overbeviser Helligånden os om Jesus. At vi er i hans familie. At vi er hans børn. Han vil lede dig. Det kan godt være, at du går en vej, og du har et mål. Men når Helligånden er der, og vi er opmærksom på Helligånden, så møder vi noget på vores vej. Og Helligånden åbenbarer det, at vi møder. Det kan være vores næste, eller det kan være hvad som helst, han vil åbenbare. Og fra det punkt der på din vej, så kalder han dig. Gå den her vej. Helt ulogisk. Har ikke noget med dit mål at gøre, men du bruger det gunstige øjeblik, og du ser noget af Guds rige åbenbart. Sådan er det, vi vandrer med Helligånden. Jo mere vi vandrer sammen med ham, jo mere vi lader vores eget rige være vores egne mål, og bliver til disposition for Helligånden, jo mere vil vi opleve de her ting. Du kan gøre det helt konkret. Lad min kone, vi prøver at gøre det nogle gange. Vi siger til hinanden. Der er ingen, der skal holde os tilbage, når Helligånden kalder. Ingen. Hvis han kalder os hjem, så lad os. Hvis han siger, kom af med din bil, kommer vi af med din bil. Han siger, sæl huset og giv det til, jeg ved ikke hvad. Så gør vi det. Vi vil ikke gøre det, når vi ikke hører ham. Men hvis vi genkender Helligåndens stemme, der er intet, der skal tage holde os tilbage. Intet. Så kan vi øve os i det. Mentalt. Og det er måske en mens, så længe tingene ikke sker. Eller at vi skal flytte et andet sted, hvor det er mindre rart at være. Hvor trygheden det er. Nej. Jo, vi kan øve os til det. Fordi når det sker, så er vores hjerte beredt. Så siger de, Herre, stop. Det kan godt være, at vi har brug for et par mere bekræftelser. Men vi skal ikke have ret mange. Du behøver ikke at gøre venjorderne som en pandekage. Nej, vi vil forstå din vej, og vi vil være troende. Venner, det har noget med Guds rige at gøre, og vi har meget at vente. Kan vi vejlede jer til hele sandheden? Og så vil han komme og forkynde noget, som kommer fra Jesus selv. Han sagde, jeg går bort herfra, og jeg vil sende ham til jer. Der er mange ting, jeg gerne vil sige til jer, men jeg kan ikke sige det endnu til jer. I er ikke klar til det endnu. Men når vi vandrer sammen med ham, så kommer han med Guds forkyndelse. Han måske vil komme med en vision. Han vil give dig en vision. Eller han vil give os en vision som en gruppe af menigheden. Og sige, at det her, det har noget med Guds rige at gøre. Og han vil kalde på dig. Og du vil vide, hvad du skal gå efter. Han vil forkynde os det. Og jeg tror også meget af det her, det kan vi tage i flertal, fordi Guds åbenbaring, den sker størst i menighedsforsamlingen. Når to eller tre er forsamlet i hans navn, når vi er sammen, så sker der en større åbenbaring, end hvis vi er alene. Vi er Kristi legeme på jorden som lemmer, og vi et legeme fungerer, når lemmerne er koordineret sammen. Der er en speciel udgivelse af Guds ånd.
og han vil forkynde os noget som fællesskab. Og nummer 4, han skal herliggøre mig, for han skal tage af mit og forkynde det for jer. Alt hvad Faderen har i mit, så derfor skal jeg, at han skal tage af mit og forkynde det for jer. Herliggøre mig. Ingen bedre end Helligånden kan herliggøre Kristus. Og det burde være det bedste sted også, hvor Helligånden kan herliggøre Kristus. Det er, når vi er forsamlet. Når vi tilbeder og erkender Jesus, som må være stor, som må være Gud, og som må være endnu større, som åbenbaringen kommer. Og Jesus har behag, når Helligånden forener os med vores hjerter og udvirker hjertets lovsang, hvor vi sætter ham på tronen, eller vi manifesterer, at han er på tronen og erklærer det. Han har behag i det. Må hver eneste af os ikke frarøve sig den her mulighed at engagere sit hjerte i lovsang. Ikke holde sig tilbage. Nogen gør det med lægens bevægelse. Andre, de gør det på andre måder med stillhed. Det er lige meget. Bare det er hjertets lovsang. Bare du mærker, at det er Helligånden, der udvirker det igen dig. Han vil herliggøre os. Vi talte om den vej der, du går efter. Og han lige pludselig manifesterer et punkt på din vej. Når du er troslydig og udnytter det her gunstige øjeblik, og er troslydig der, han vil herliggøre Kristus og udformelige. Jeg har nu set, hvad der sker. Noget af det, der sker, når Helligånden kommer. Helligånden er udgivet på alle mennesker. Det er kun os, som kan hindre ham i at gøre sin gerne i os. I menigheden og i livet. Der var et spørgsmål, der blev lidt dog i Helligånden. Hvad? Jeg tror, at den store dåb med Helligånden, det store event, den store begivenhed, det er det, da Jesus, da Helligånden blev udgivet på jorden. Og siden da er han her på jorden. Og ja. Hvordan man så får del i den her Helligåndens styre. Det kan man gøre subjektivt, hvor man oplever det. Det er så ikke objektivt. Det er objektivt, det sker ikke engang for alt. Men det subjektive, det er, når vi åbner os for Helligånden. Så kan vi begynde tingene at ske og alt det ske. Og det er første gang, når man gør det, at opleve sådan en fylde, så bliver man så bevidst, at det er noget fremmede, som gør sig gældende, som man aldrig har oplevet før. Det her er en subjektiv oplevelse af Helligåndens dåb. Det kan ske gradvist, det kan ske stærkt, det kan ske på alle mulige måder. Jeg tror ikke, at sådan et tale er et bevis, det eneste bevis omkring. Nogen kan opføre sig på mærkværdig måde. Nogen kan komme til at sige nogle ting, som aldrig andre kan. Og de bliver overbevist om, at det er Gud, der taler i det. Og de her
fylde af Helligånden kan man opleve op til flere gange, mange gange. Men den kalder man så ikke dåb, fordi at... Ja, men der er ikke rigtig nogen... Man har forskellige definitioner omkring det, men det er sådan jeg prøver at gøre mig et billede omkring de her forskellige termer. Der er andre mening sammenhæng, man oplever, man vil give måske lidt, forklare det måske lidt på anden vis. Men det er lige nok. Helligånden er virkelig. Lad os bede sammen. Tak. Far himlen, tak Jesus Kristus, tak Helligånden. Tak, at når vi henvender os til en af jer, så er det med de andre, vi henvender os til. For I er ét. Der er én Gud. Den treenige Gud. Tak, at vi kan kalde på Helligånden. Tak, at Helligånden er udgivet os med i blandt os. Og har taget sin bolig ind i vores hjerte. Vi tror og modtager sin Kristus ærlighed. Vi vil gerne sige dig, at vi vil gerne give dig fuld magt ind i vores hjerte. Hjælp os at sige det, koste hvad det vil. Vi vil være et folk, som du samler, som er troslydige, som forbereder sig til den store genkomst i herligheden, sammen med Jesus Kristus. Det er fuld endelse. Tak. Vi kan sejre